Selvom livet er en gave, har jeg ikke fået noget som helst foræret. Alt hvad jeg har, alt hvad jeg er, alt hvad jeg gør, det er vilje. Hele vejen. Tag ikke fejl af mål og middel. Ægte styrke er altid styrken til noget. Til at rejse sig igen. Til at komme igennem og komme tilbage. Til at tage den til det næste niveau. Og det gør du ikke alene. Det er når vi træder i takt, at det falder i hak. Så vi flyver i flok.